gymnastik og sang, og jeg, vi skal øve os i at tælle til 10. Og vi håber, at du har lyst til at øve dig sammen med os. For Delikaj, han har nemlig lavet 10 frikadeller, som vi kan få lov til at øve os med. Er I klar? Fordi så kommer de her. 10! Super godt! Men nu, Aber, skal vi altså til at tælle frikadellerne. Ja, er I klar til det? Okay, er I klar? Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og 10! Super flot! Er I klar? Fordi så prøver vi lige en gang til, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og 10! Super flot! Men nu skal vi altså prøve noget, der er lidt skørt. Vi skal nemlig lege, at vi spiser frikadellerne, og så tælle, hvor mange der er tilbage. Og det kan godt være lidt svært, men vi prøver bare, okay? Okay, er I klar? Så vi har 10. Med at lære at tælle til 10. Vi ses i Jesper Hus. Hej hej alle sammen.